En tredje af de borgere, der ringer ind, er en mand fra Greve. Han har lagt mærke til 3 svenskere om morgenen efter røveriet. Og da han så senere hører om røveriet i radioen her, så tænker han, kunne vi om det kan have noget med røveriet at gøre, de her 3 svenske mænd. Vi tog ud på tankstationen og sikrede videoovervågning, så vi fik styr på, hvordan de unge mennesker så ud, og hvilken bil de havde været kørende i. For den ene svensker lader deltagelsen i røveriet til at få katastrofale følger. Efterforskerne har nu fået identificeret 2 af de svenskere, som et vidne så på tankstationen om morgenen efter røveriet. De har haft til opgave at placere skraldebilerne på vejene omkring gerningsstedet. Men en af dem begik en afgørende fejl. Han efterlod sin handske i førerhuset. Det var angiveligt sådan, at lastbilen skulle være brændt. Men ilden var gået ud i den her, så handskerne var intakte og med DNA. Den 23-årige svensker bliver anholdt, og det samme gør den jævnaldrende chauffør af BMW'en. De er begge fra Malmø. Men politiet mangler at finde den 3. svensker fra tankstationen. Den 3. person vidste vi i første omgang ikke, hvem var. Men vi havde et samarbejde med politiet i Malmø og sendte billeder over af pågældende. Og det viste sig at være en person, der hed Mwaka Galula, men ham kunne vi ikke anholde. Sagen om Mwaka Galula viser, at det var et netværk af særdeles hårde kriminelle, der var indblandet i røveriet. Han havde været i biograf med sin kæreste og på vej hjem til sin bopæl.